Hej, du er her med Hamza. Hvad hedder du? Hamza. Jeg hedder Per. Hej Per. Og jeg er fra Dansk Floorball-Union, hvor jeg er formand. Og jeg er kommet ned i Sjælør, fordi at vi er i gang, som vi ser her, med at starte et floorballhold op. Og så spørger man sikkert sig selv om, hvad er floorball? Det er faktisk det, I ser her. Det er ikke det. Folk tror, det hedder hockey, men floorball det er plastikkugle og plastikstav. Mens hockey det er en træstav og en trækugle. Og floorball er faktisk den største hockeysport i Danmark. Det er langt større end almindelig hockey og langt større end ishockey. Der er 6.000, der spiller den nu. Så det er altså en sej sport. Og her i Norden er det en af de allerstørste indendørssportsgrene. Langt større end håndbold. Og volleyball og basket, det er et af det største indendørsspil, det her. Så nu skal vi i gang i Sjælør, så derfor så får Sjælør sit eget hold. Og der starter vi næste uge, 22. august med en tryout. Og vi starter her på basketbanen i Sjælør kl. 14, og så går vi over på Sankt Annæ Gymnasium og starter op. Og de første 10, der går til det, får lov til at gå til det gratis i 1 år. Og alle kan komme og være med. Det koster 500 om måneden. Og så skal de ud og spille stævner mod hold fra Vesterbro og Valby og Østerbro og Nørrebro og Ålholm. Og så får de lov til at vælge deres eget tøj, fordi det er et nyt hold, der starter op her. Det gjorde Vesterbro-drengene også. De valgte at spille i sort og blå. Og her på Sjælør, det første forlydende er, at man vil spille i rød og blå, ligesom Barcelona. Er det ikke rigtigt? Ja. Det siger Mohammed. Du kan prøve at høre om Mohammed, og han synes, det var sjovt. Var det sjovt, Mohammed? Ja. Hvad synes du om spillet? Hvordan er reglerne fair? Ja. Så, men nu går vi i gang, og hvis der er nogle flere, der har lyst herude, så skal de bare komme og være med. Det er 14-16 hver lørdag på Sankt Annæ Gymnasium. Og jeg hedder Per Stærk, og jeg er træner på holdet. Tak for oplysninger, og siger hej.